Vi er ved bevis 3,11, hvor vi antager, at f er differentiabel i x0 i et loginterval i, og så er tangenten ligning til punktet p med x0, f af x. Ja, og det vil vi bevise ved brug af differenskvotienten, som er det her. Vi starter med at lave f af x om til y. Og det gør vi, fordi at hvis du går ud af grafen her og videre, så vil den ligesom ikke ligge på grafen mere. Så derfor laver vi den her om til y. Og det vi så vil gøre, det er at isolere y. Og det gør vi ved først at gange med x minus x0. Så det bliver okay. så det bliver til det her, og så bliver det og for så at isolere yderligere, så plusser vi så med f af x0 på begge sider. Det bliver altså så ud fra det her kan man vise, at f så vil være en konstant. Det kan man sige, det her f af x minus f af x0. yes, og så har vi så bevist, at de begge to er lige med y, som vi ser her, så er tangentens ligning også lige med der, og derfor må tangentens ligning være differentiabel. Okay, jeg skal bevise sætning 3.1.2, som beskriver, at hvis en funktion som f er differentiabel i x0, så er f også kontinuert i x0. Og kontinuitet, det er, når at man kan lave en tangent til et punkt på grafen. Og nogle eksempler på diskontinuitet er, hvis der er et sådan hak på grafen, hvor at hvis man har den her top, hvor der ikke kan laves nogen tangent til x0. Eller hvis vi har to grafer, hvor at den ikke, x0 ikke hører med i grafen, så kan man heller ikke lave en tangent til x0. Og for at bevise, at x0 eller at f er kontinuert i x0, så starter man med differenskvotienten, som er det er svært at forklare, men jeg ved, man kan gøre det lidt visuelt. Den går mod den differentierede grænseværdien til x0, for x går mod og for at forsimple det her udtryk, så bruger vi sætning 2.1.1 i hvor hvis vi har to funktioner, der hver går, vi har funktionen f af x, der går mod a, og funktionen b, der går mod c, så kan man sige f af x går mod og her der har vi dem, der skal forestille A og B, og her har vi så dem, der skal forestille F og B. Nej, det her er A, og det her er B, og det her det er F af X, og det her er B. Så hvis man skal skrive det op, så skriver vi F af X minus F af X0 divideret med X gange med parentes x minus x0, fordi x svarer til x minus x0, og det går så mod en differentieret til gange 0, da x, der går mod x0, det svarer til, at x går mod 0.
hvis den er kontinuer. Så derfor vil det blive f af x skåret 0. Og så kan vi så forsimple udtrykket ved, fordi de her går ud med hinanden, så der kommer til at stå f af x minus f af x og mod 0. Fordi som så svarer til at sige, at f af x når den går mod f af x 0, så bliver det og når vi har kontinuert, så ved f af x minus et y til x0 og mod 0. Ja. Okay, jeg skal bevise sætning 3, 2, 4, hvor jeg får funktionen f(x) er lige med kvadratroden af x, og vi får til at vide, at x skal være større end 0. Derfor skal vi også finde ud af, at differentiabel i et hvert x0 også er større end 0, med differentialkoefficienten f mærke x lige mod 1 divideret med 2 gange kvadratroden af x i 0. Derfor starter vi ud med at skrive differentialkoefficienten, hvor som er f x minus x i 0 divideret med x minus x i 0, og nu hvor vi får at vide, at kvadratroden af x er det samme som f x, så kan vi skrive det som kvadratroden af x kvadratroden divideret med x minus x i 0. Og nu kan vi bruge en regneregel, som siger, at a i n minus b i n er lige med a plus b minus a plus b, så vi kan sætte ind, så vi får kvadratroden af x minus kvadratroden af x i 0 minus gange med kvadratroden af x plus kvadratroden af x i 0 divideret med x minus x i 0 gange med kvadratroden af x plus x i 0. Og nu kan vi bruge den her regneregel, så vi ganger de her med hinanden, så vi herefter får x minus x i 0 divideret med x minus x i 0 gange med kvadratroden af x plus kvadratroden af x i 0. Og så ved vi, at så går x minus x i 0 ud med x minus x i 0 selvfølgelig. Så vi har nu 1 divideret med kvadratroden af x plus kvadratroden af x i 0. Og da vi ved, at x går mod x i 0, kan vi så også sige, at at kvadratroden af x plus kvadratroden af x i 0 går mod 2
gange kvadratroden af x i 0. Og vi ved også, at x i 0 skal være større end 0, så derfor så er vores 2 x i 0 ikke levet 0. Og så kan vi så bruge sætning 2, 1, 4, som siger, at f x divideret med g x, at det går mod at a over divideret med b, som fordi at når, og det betyder, at når x går mod x 0, er det så, at b er større. Det håber jeg. Ja. Og det kan vi så bruge nu til, at vi får sætningen, at 1 divideret med 2 er kvadratroden af x i 0. Og så har jeg bevist, at f er differentiabel i x i 0. Ja, så differentialkoefficienten. Og differentialkoefficienten. Ja. Ja.